Så er vi tilbage her, unge Lisbjørn. I Nordklagen, han prøver endnu en gang at tagge her på den lille base. Og vi skal se, hvordan det går. Lægge ud med en klassisk unge Lisbjørn. Start med fire bomber og lige i hegnet. Ja, tak. Så kører vi nogle Arctic Queen. Eller? Hvis du gør det der på skibet, så gør du det andet. Det gør jeg, det kan jeg nok. Bare fortælle. Og der er en vis person, som altid prøver at afbryde ens optagelser her. Vi nævner ingen navne. Men hun har sin egen kanal. Noget omkring krydstogtskibet. Det er også lidt mere spændende. Maria Hesselberg. Og her, så prøv lige at se den der bomber. Han tager bare ind. Han skal bare sige et eller andet, som er irriterende. Og så kører det igennem der. Ej. Og så er det ikke direkte. Ej, nu stopper du. Vi er midt i. Det kan man jo ikke tage seriøst der. Og vi prøver at komme tilbage her igen. Og ja, men nogle gange har man nogle personer, som virkelig ikke forstår, man lige gerne vil optage. Løs, det der. Men jeg sagde jo ikke, at jeg gjorde det jo ikke. Jeg sagde bare, at det blev nej. Ja, og nu Lisbjørn, han fik kun en stjerne, fordi at han blev forstyrret af underlige kommentarer omkring alt muligt andet, som ikke har noget på sig. Så er noget med 68%, og vi ser... Vi har stadig en enkelt bombemand tilbage, han ligger og kæmper lidt. Og der blev han skudt. Og vi så ser lige ham den anden, om han har klaret den fint. Nu skal jeg Victory, direkte du. Trods alt muligt. Og vi ser slut herfra. Se mere igen i en anden dag med Bjørn Madsen, Bjørn Rundahl Madsens klan. Nordklanen.